Men jeg kan jo ikke knække et bordben for helvede. Ja, ja, men... Vi skal have så liv. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på Vi Unge Siden, fordi at vi skal lave det, der hedder Test Dig Selv i dag. Og så skal vi teste os selv i alle mulige mærkelige ting. Og så ser vi, hvad der får, og hvad vi sker, og hvad der sker. Ja, præcis. Og det er herinde på Vi Unge Siden. Jeg kan lægge et link til siden ned i beskrivelsen, så kan I selv gå ind og teste jer selv, hvis I har lyst til det. Okay, vi springer bare ud i den første test her, som er, hvilken type kysser jeg? Og vi svarer til sammen her lidt. Vi er sådan cirka de samme typer, mig også, vi har prøvet at date de samme mange gange. I mange år. Ja, i mange år. Og hvor er... Ej, slå med. Okay, vi springer bare ud i det. Den første test, så lad os se, hvilke typer vi kysser. Hvilken sætning beskriver bedst et hot kys? Når man kan mærke kærligheden i kysset. Når teknikken kører, og tungen leger frit og ubesværet. Når man prøver noget nyt, som kilder i maven. Okay. Det er den anden der, det må da godt være sådan lidt... Jamen det er jo sådan, det er jo. Det er jo sådan, et kys er. Det er jo det der med, at man rammer, og så... Når man kan mærke... Det er bare klamt beskrevet. Når man kan mærke kærligheden i kysset. Skal vi tage den? Ja, det er bare ikke hot. Eller når det kilder i maven på en anden måde. Men så er det bange for, hvad der menes. Ja, hvad der menes med det, ikke? Det, fordi det kan være, at man har tynd mave, ikke? Eller får tynd mave af det. Shit, hvad foregår det her? At når man kan mærke kærligheden i kysset. Ja. Den siger vi. Næste. Hvilken sang vil du helst lytte til, mens du kysser? Perfect af One Direction. Can't Feel My Face at The Weeknd. Shake It Off af Taylor Swift. Hvad for en vil vi helst høre om? Can't Feel My Face. Fordi at man ikke kan mærke sit ansigt, når man kysser. Nej. Med en sød pige. Jeg ved ikke, hvor positivt det er. Næste spørgsmål. Hvad vil du helst lave lørdag aften? Se en kærlighedsfilm sammen med din BFF. Læse frække noveller. Møde nye mennesker til en fest. Det må nok være at møde nye mennesker til en fest. Møde nye mennesker til en fest. Ja. Jeg tror faktisk, det er ikke i tvivl. Der er simpelthen ikke noget, der er mere hyggeligt. Det er mega hyggeligt at møde nye mennesker. Vi er ikke bange. Man bliver selvfølgelig lidt bange, når folk kommer op og råber, at man er grim. Men det er selvfølgelig kun mig, der oplevede det. Men det er mere, og det er oftere, og det sker, ikke? Det er blevet en trend. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Det er jo sjovt, fordi jeg havde ikke set mor betjent. Altså. Næste spørgsmål. Et kys er godt, når det er fyldt med kærlighed, hot eller udfordrende. Den her er dum. Men vi kender det godt, det der med at så skal man snave, og så stikker man altså så stikker man tungen ud, og så gør hun ikke det samme. Og så er man sådan lidt, okay, og så gør hun det efter en, for hun tror, men og så gør man det ikke igen, fordi man er bange. Vi skal videre. Jeg har aldrig prøvet det før. Fyldt med kærlighed, fordi vi er fucking gode drenge. Hjerte, kom. Det er sådan humor, det er et dårligt hjerte. Du skal komme med noget mere. Kraftigt mit hjerte, det her, mand. På den perfekte date vil vi se hinanden i øjnene og være vildt forelskede for første øjeblik. Kys hinanden hele tiden, fordi vi ikke kunne lade være. Snakke vildt godt sammen og lave noget nyt og sjovt. Jeg vil nok snakke vildt godt og lave noget nyt og sjovt. Snakke vildt godt sammen og lave noget nyt og sjovt. Nyt og sjovt, altså hvad er det? Jeg ved ikke. Nej. Men det kunne være penge over for eksempel. Næste spørgsmål. Hvis det ikke skulle være på munden, så vil du helst kysses i panden, på maven, et sted, som jeg ikke selv har tænkt på. I røven, eller hvad? Det hvis du ikke har tænkt på det, så det er jo... Men det har vi jo, så det kan det ikke. Nej. På maven? På maven? Hvad er det? Det er mærkeligt. Hvordan skal man komme derned? På panden? Det er sådan noget, ens mor gør. Må jeg give dig et kys? Ja. Kys mig her. Det er også sådan lidt det guddommeligt-agtigt. Ligesom Gud. Ja, det er lidt Gud, han kysser på panden. På panden. Ja, så skal det være panden. Ja, så bliver det panden. Skiftet, så bliver det panden. Fordi at Gud, at vi er Guds børn. Ja, det er jo det, vi er. Det bedste en pige kan sige, efter hun har kysset dig, er: jeg elsker dig, jeg er helt vild med dig, du er helt vildt god til at kysse. Det vil nok være den tredje der. Ja, kysset, den synes fordi... den er fed lige at få. Ja, den er, ja præcis. Ja. Lige at få den der, fuck, du er faktisk god til at kysse. Ja. Det er faktisk ret lækkert lige at få. Mm. Så den tror jeg, jeg vælger. Ja, det er jo en, det er en kommentar, vi får tit, kan man sige, så hvis I ikke tror på os, så kan I... Ja, eller du får tit, ikke? Så. Den hotte kysser. Vi er den hotte kysser. Du elsker at kysse, især når det er med en sød fyr. Nu stopper den med at kalde os homoseksuelle. Ja, nu det er, den er totalt racistisk, den der... Så er det ud igen. Så gider vi slet ikke. Det var en syg nok test. Nu fik I lidt at vide om, hvordan vi er som... Hvordan vi kysser, men vi er ikke homoseksuelle. Det skal stoppe det der. Det skal stoppe. Den skal stoppe med at kalde. Den skal stoppe med at kalde os. Jeg gider det ikke mere. Nej. Okay, vi kører lidt i kærlighedens navn. I kærlighedens verden, fordi at nu skal vi teste, om vi bliver forelsket i 2018. Vi skal teste, om vi bliver forelsket i 2018. Og det første spørgsmål: flirter du meget? Det første, det er ja, hele tiden. Ja, det sker da. Nej, ikke så godt. Det sker da. Altså, vi kan flirte. Vi kan godt flirte, det kan vi. Jamen, det kan vi godt. Er vi gode til det eller? Jamen, det ved jeg ikke. Okay.
Er vi gode? I kan skrive det. Nej, I skal ikke skrive noget. Lad være. Ja, det sker da. Ja, det sker da. Det sker. Stop. Videre. Hvilken film kan du bedst lide? Kick-Ass, fordi den er fyldt med action og seje kampscener. Mean Girls, fordi den er vildt sjov. The Notebook, fordi den er sød og romantisk. Hvad vil jeg helst se, hvis jeg skulle være helt ærlig? Kick-Ass, den er faktisk ret god, men Mean Girls er sjov. Vi tager Mean Girls. Men de er faktisk ret lækre, dem der med. Så vi tager den. Vi tager Mean Girls. Næste, det er, hvordan har du det med kærlighedssangen? Og svar 1. Jeg kan godt lide kærlighedssangen, men jeg lytter også til andre ting. Jeg elsker dem. Jeg lytter nærmest ikke til andet. Det er ikke lige det, der står øverst på min favoritplayliste. Men er du klar over mange sange, der handler om kærlighed? Jamen, det er vanvittigt. Er du vanvittig, mand? Du er så sort og klam. Burde vaskes med sæbe og svamp. Ja, lad os tage den. Vi kan godt lide kærlighedssangen, men vi lytter også til andre ting. Okay, næste spørgsmål. Kunne du finde på at lade en ven finde en pige til dig? En dame. Ja da, han kender mig jo vildt godt, så han vil helt sikkert kunne finde den perfekte pige til mig. Måske, men det kunne godt blive lidt pinligt. Aldrig lide, jeg skal nok selv skaffe mine dates. Tak. Ja, aldrig lide. Jeg synes, det er akavet, så går vennen over og sådan lidt. Kan du se ham, der står der? Han er faktisk rigtig god til tacoskaller og sådan noget. Og så skal man stå der og sådan lade som om, man ikke rigtig ved. Ja, ja, præcis. Altså, det gider jeg ikke sådan noget. Det er fandme nederen. Så vi tager aldrig livet. Vi skal nok skaffe os det selv. Og det plejer ikke at være et problem at gøre det selv. Kan du bedst lide at være single eller have en kæreste? Jeg vil helst være single, end at være sammen med den forkerte. Begge dele kan være sjovt. Jeg har det klart bedst, når jeg har en kæreste. Du har det her med kæreste. Ej, nej. Men jeg har haft en kæreste halvår. Det var et lorteforhold. Så er det jo bare. Det er jo bare, det, er der alle sagde jo. Men jeg er helt sikker på, at begge ting kan være sjovt. Jeg vil også sige den øverste, fordi det er jo også bedst med at lige og så slappe af, og så tage en cola, om jeg vil. Og... Hvad vil du helst lave fredag aften? Sofahygge med en syr og sød pige. Gemme mig under dynen med en god bog og en kop te. Danse og feste med mine venner. Danse og feste med Danse og feste. Det vil vi helst. Vi elsker at feste. Vi elsker at feste. Den tager vi. Hurtigt videre. Næste spørgsmål. Hvordan har du det med at tage det første skridt? Det er længe siden vi gjorde det, men jeg havde det fint med det. Det var sådan ligesom, nu indikerede man, nu kunne man gå. Jamen det var nemlig, og det er lang tid siden, ikke? Altså det er vel en altså 16. Det er 16, 17 år. Er det ikke det? Det er jo smukt øjeblik, når børn begynder at tage deres første skridt, ikke? Jo, så det er lidt et mærkeligt spørgsmål. Men der er i hvert fald nogle svarmuligheder, dem er vi nødt til at tage jo. Ja. Det har du fint nok med. Jeg vil helst have, at pigen tager det første skridt. Ja, nu forstår jeg ikke spørgsmålet. Nej, nu bliver jeg også helt forvirret. Jeg tør slet ikke tage det første skridt. Hvem vil ikke have det godt med at kunne gå lige pludselig? Jeg forstår det ikke. Men det har vi da fint nok med. Jamen jeg har det også fint nok med. Ja, lad os tage den så. Ja. Så skal vi til resultatet. Du bliver måske... Okay. Nå! Oh my god! Er det rigtigt? Vi tager en test, der hedder, bliver du forelsket, du er 18? Så siger den, du bliver måske forelsket. Det kan ikke bruges til noget. Du er ikke desperat efter at finde kærligheden, men du er helt sikkert åben over for det. Hvis du finder den rigtige pige, bliver du helt sikkert hovedskudt forelsket i hende. Hvis ikke, skal du nok få et vildt fedt år alligevel. Så. Okay. Så vi klarer os jo. Vi bliver måske. Ja, det er vores svar. Vi bliver måske forelsket i år. Så er det. Det var faktisk alt for den her video. Tusind tak fordi du har set med. Hvis du kunne tænke dig en tour af den her, hvor vi prøver nogle udfordringer eller prøver nogle flere sjove teste, så skynd dig ned og giv den video her et like, og så skriv en kommentar, hvad du synes om videoen. Men yes, ellers hvis du kunne tænke dig at følge lidt mere med i mig og så hverdag, så gå ned i beskrivelsen. Der står Snapchat, Instagram og Facebook. Det hele står nede i beskrivelsen. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak fordi du har set med. Vi ses. Hej.